Nej, så skulle jeg nok sige det også. Kan vi ikke godt bare lige finde de der spor, der jeg synes ligesom, at de er blå? Ja, far. Hvordan er det over i hesten? Journalen i vigtigheden af det kommende oplyst. Nå, okay. Ej, vi har jo ikke fundet alle sporene, fordi vi kan ikke rende ud i det. Det er så ham her, det er ham, der ejer men hvis Rose er klar over stedet her. Det ser ud ligesom sidste år. Ja, men det er ham, der ejer det. Ja, der er et billede, hvor der har været skudt. Ja, det er det billede, der er blevet skudt. Jeg håber, at det kommer til at skudt der er bogen om hovedet. Ja, der er ikke noget. Det er jo så godt, at vi kan sætte skysefilmen ud. Og her, det er bare for sjov. Derhjemme der er man i en stue, så ved man, hvor man kan og hvordan ser man skrække. Der ligger noget dernede. Ja. Der ligger noget dernede. Jeg tror faktisk, der ligger en under sengen. Jeg er klar til at få skræk. Ej, det går ikke. Gå på den anden side til det. Før da vi var henne, det kom ind i den der smækken for den. Ja, vi var her sidste år, han har taget Marit om vaskekælderen. Okay. Så skal I få skræk, så skal I bare gå derned. Vi har været. Nå, I har vel, der var ikke noget. Og det sendte mig. Lige rundt om et hjørne, så var der jo. Ja. Jeg skal ikke derned. Du har filmet det hele, vi skal lige huske at tjekke bøger. Hvad står der der? Udkast til telegram. Det står på arabisk. Nej, til det hemmelige egyptiske spor af brandvarme. Hvad står der der? Brug øje i syge, operation drop, der ved at gå i opfældelse. Det er ham, der er araberen der. Egypteren. Egypteren. Det er ham. Ham, der er arkeolog. Ja. Er det ikke ham, der er Karim? Det er jo klart, han er arkeolog, så det er klart, han ved det. Den spiller musik. Det er klart, at han er arkeolog, han ved det. Abu Dhabi. Har I læst det der derovre? Nej, det står der der. Lige vent til de er færdige, ikke også? Det var hende, der havde en flaske champagne med op nede for bordet. Det var derfor, hun faldt i søvn. Og Du må gerne tage det der væk. nej, jeg savner også dig og forstår kun alt for godt din store utålmodighed. Jeg vender snart tilbage til Europa, og så bliver alt godt, og vi vil planlægge et bryllup hernede. Hvad siger du til det? Den sidste penge, Sveriges fik til min børn i Kairo, og endnu ikke overkommet. Nå, det lyder lidt mistænkeligt. Jeg må have flere penge for at få væk. Men hvem er det? Eller var det hende, der Og det er jo vildt. Ja, men han skulle giftes med Rose, men det lyder lidt til der. Der er vist noget intriger, hva'? Han kunne ikke join for. Nej, det skulle ikke det der. Hvorfor er din hånd ikke? Så er det sidste der. Nej, det var bare... Nej, prøv det. Rolig, hallo. Hold op. rolig. Det er bare et Rolig. skuespil. Det er også. Rolig. Rolig. Prøv lige at relaxe. Rolig. Kig på mig. Ja, tag den her. Jeg sagde jo, jeg skal nok, hvis jeg ser nogen komme, så skal jeg nok sige noget. Okay? Ja, jeg skal nok tage den.
Skal vi op ovenpå? Jo, det tror jeg, det Ja. siger. Står jeg og holder fingeren for kameraet, det er ikke særlig smart, vel? Dum. Nå, skal vi ovenpå? Ja. Vi går ovenpå. Der er et vækkeur, der ringer. Vi er ikke helt alene. Og her er der ikke noget. Hvad? Her er der ikke noget. Nej. Ja, det var det også sidste år. Mærkeligt nok. Er der noget? Snakker vi på det? Det er tisse bukser. Men du skulle have tisse hjemmefra. Det gør jeg også. Det gør jeg også. Okay. Så, og det er de der kiks. Men marmelade, den er her ikke, hva'? Nej, den blev også toppet ned i... Det var de anrettede rummet. Står der noget derovre? Jeg så, de står lige ude ved siden der. Der er nogen, der hygger sig. Spillebrik på brættet, vandret, sender dig på skatte tanker. Sæt din brik på hvide hængst og få del i min gevinst. William. Jeg tror godt, jeg ved, hvem Har der det noget er at gøre dræbt. med de der Jeg tror godt, jeg ved, hvem der er dræbt. blodrøde diamanter? Ja, den skulle vi finde os. Ja, når William er død, så handler det mod William. Der er ikke noget her. Det er syvrummet. Det Skal du have omkring? Skynd dig at gå med den. Skynd dig nu at følge med de andre. Er der noget herinde? Det var hende, der studerede sommerfugle. Er det eneste, det er sommerfugle? Tror du, det tror ikke, det er hans rum? Det er Det spartansk. her er det nok arkeologen. Nej, det er da tjeneren. Ham der med, er det ikke det med ham inderen? Jeg skrev altså med hende sidste år, hun siger, at det over til mig. Jeg har bare fået stemme, men de skal vundet. Hvad bringer dig?
sidste år, der kan de spor. Ja, men det var sidste år. Jeg glæder mig, fordi jeg synes, det er meget børn, der begynder at rage heroppe. Rasmus har var huha. Jeg synes også noget. Ja, Ja, det Det kan jeg godt forstå. Men jeg skrev til hende med en klage, hun sagde, at det var ikke meningen, og at de ville lave det om. Men det synes jeg så ikke, de har gjort. Nej. Ja, men altså alligevel. Er I færdige? Ja, der er noget lyst til den her. Det skal man lave snige, eller man skal lave den anden. Jamen, tør der, hvis det går ud, altså. Nu skal man sikkert Der er have kun en. 3 personer. Der er en, der. Skal vi gå? Jeg gider ikke, for jeg bare noget. Du må hellere passe på, at man slår vejen. Så er det Jeg skulle lige tage lyset igen, så man ser hende. Nej, nej, fordi så kan de andre ikke se det der, så det er fint. Så bruger Trump ikke. Okay, vi har været derinde, altså. Men der er et eller andet, I er bange for, så vi går ned. Ja, der er noget, de er bange for. Der ligger en, der sover. Og nu gider jeg ikke noget, for vi er jo egentlig tager om dengang. Prøv at se. Prøv at se, sover. Der er nogen, der har drukket det gin. Ja. Der er en, der har drukket gin derinde, og der er en, og kastet op, tror jeg. Oh. Har I opklaret det? Ja! Jeg kunne godt have lave 5 minutter. Vi har filmet i 17, vi har kun været her i 17 minutter. Der er tør ikke. Der har vi også været. Har vi også været. Rolig, Rasmus, rolig. Hun er bare bange, hende her. Ikke også? Hun gør ikke noget, Rasmus. Vel? Hun er faktisk mere bange, end du er. Ja. Og du kan også bare sige roligt, Nana. Nej, vi har været her. Hvad mangler vi så egentlig? Jamen, jeg kan ikke se. Jeg synes ikke rigtig, vi har fået nok spor. Altså, det kommer Asken, han er blevet kontaktet med nogen, der har øje i sind, eller syge, eller et eller andet. Og det var det der blodbrød sten. Ja. Arkeologen. Ja. Han er i hvert fald lusket, fordi han blev ved med at sige, at der er noget, han skal holde øje med. Han skal kontakte dem i London på en sikker linje, fordi at, de tror, han har smuglet noget ud og sådan noget. Okay. Og William har så måttet vide et eller andet om det, men William har også noget lige derhen. Han skriver, at han vil giftes med hende, men han vil giftes med Rose. Ja. Lige ved at blive bange. Det er slet ikke spøgelser, der skriger. Det er alle andre. Ja. Kom nu ned. Jamen, jeg kan jo ikke komme... Jeg tror altså, vi er nødt til at gå i vaskekælderen i år. Nej, far, det gør du så. Jeg gider ikke det. Jeg gider ikke. Ja, men det kommer der. Så ser de hvad egentlig. Nej, det var kameraet. De har også fået farvet øjnene røde. Hvorfor griner de sådan? Det er fordi, de er sindssyge. Det er jo spøgelser, de er jo sindssyge. Er de sindssyge bold? Det vil være god til det også. Ja, det ville det. Hvorfor bliver jeg egentlig ikke kastet til det? Nej, det ved jeg ikke. Hvorfor ansætter du? Det er bare det, fordi de sender noget. Din profil. Men de er jo ikke statister. Ham der i Egypten, der siger, at han har ret til ikke at udtale sig. Jeg tror, han bruger sin autoritet Ja, til at... nej, det her er ikke autoritet. Det er jo diplomatisk immunitet. Ja, den tror jeg, han bruger for at skjule over Jeg skal ikke noget. mere. Vil du vente her, så går vi i kælderen? Nej. Vil du så med? Nej, jeg vil ikke med. Nej, så venter du her. Jeg er som en anden. Så
så går du derned. Vi tager Prøv det lige at høre, sammen, vi holder i hånden. du står sgu da ikke alene her. Mig og Nanne, vi bliver her, så går du derned. Jamen, de står også og forskrækker her. Ja, og her er det meget, der er der lys. Jamen, jeg går og filmer, så gør de jo ingenting. Far, kan du ikke bare gå derned? Hvorfor skal jeg være alene? Fordi du bliver aldrig forskrækket. Nej, Godt. så Så bliver jeg ved dem. ja, så. Det er du velkommen til. Det tør du godt. Du tror ikke, de er spøgelser i forklædning. Det er jo faktisk de værste, Rasmus. Holder du den? Ved du, Nanna, har du noget at sige, inden vi går? Ja, jeg dræber dig, hvis det er, du laver samme nummer som sidste år. Vi ses. Har du telefonen med? Nej. Her. Nej, det er uheldigt. Nej, skal du have en telefon? Så må du ringe, hvis der er noget. Nej. Og hvis vi ikke er her om 5 minutter, så skal du altså lede efter os. Så Her. Du bliver nødt til. skal jeg holde dig i hånden. Jamen, det er ikke på den måde der. Jeg skal holde ordentligt i hånden. Sådan der. Så får bror også en vaskekælde. Du skal ikke se ud som du er rædselslagen. Kan du ikke huske, at først vi gik ud i den der lille en der, der var noget uhyggeligt. Der var jo ikke noget her. Okay, hvad er det her? Det er tjeneren, det er garanteret. Det er oldfruen måske, eller også er det tjeneren. Sammen med den lille dreng. Ja, det er ikke oldfruen, så det er så helt tjeneren. Så er der. Hvordan er det først? Er det ikke vinkanden bedre? Der er nok heller ikke noget, hvis man skal se noget ved det, og derfor var ingen rammer. Er det ham tjeneren? Så Vi skal have billeder af dem, som du skrækker. Det skal vi have på film. Tror du det er for at falde i søvn? Morfin bruger du, hvis du inhalerer det, så falder du i søvn. Ja, det er bedøvelse. Han er sgu da blevet bedøvet, eller de er bedøvet en eller anden. Jeg vil så lige have, det er på film, du Nanne, hun slog mig. Vi skal ud nu. Vi skal jo en anden vej ind. Der er en pige, der er ved at blive lige så bange som Rasmus. Kære Karuna, håber alt er på det gamle slot. Alt er vel. I nærmeste fremtid vil jeg sende dig nogle pakker. Vil du passe godt på dem? Du er den eneste, jeg stoler på. Det var Hun William. vidste noget. Hun har sgu nok fået de der sten, tror du ikke? Jo, det er sten, der sidder. Hvor er de pakker så? Er det der noget af den taske? Hun må ikke begynde på det. Må vi ikke? Hvor er det for? Hun må ikke røre i tiden, og så er det skrin der. Prøv lige at åbne. Gør du ikke? Der er noget dernede i. Det er sygtøj. Er du der, ikke? Den er her. Nej. Der er også lige igennem det fra det der. Der er det her fadburet. Så også noget. Nej, det er igen det opskrift. Broccolisuppe. Med frisk broccoli. Østers skulle de have bagefter. Kalvesteg med gemyse og shalotte. Kender du ham fra gymnasiet? Nej, det er sgu ikke en af dem. Jeg synes, de er ret dygtige. Ja, hammer det. Det har vi da ikke hørt, det den måde der. Nej, men de spøgelserne reagerer på det. Hold op. Det skal bare en mand. Hvis han nu går forrest, Nanne, så går vi lige bag ved ham. Tør du det? Det ved jeg ikke, om jeg gør. Jo, han er ikke en spøgelse, så tager jeg godt gå lige efter ham. Ja,
Det kan være, det er forklædning. Nej, der er vand her. Man kigger på hjørnet deroppe. Det er faktisk Man må ikke have lys til, siger de. Herinde, det er ham, der er død. Det er vinkælderen. Men har han ikke noget Det grønt? er derfor, det er vigtigt at komme herind, jo. Har han ikke noget grønt snor på sig? Det var der også på en af de der henne. Hold op, bare, det vil jeg sige. Han har en grøn snor, ja. Det var der på hende der Blom der. Hende der dame, maddamen. Hende han kun turde sende noget til. Hun havde det i sin skuffe. Hun havde det på sin mad, siger du hende. Hun havde sådan en kurv, sådan på spor, der var der også noget grønt snor, der hang ud af. Nå. Det var godt observeret. Nu er vi sådan noget, vi kan gøre det, så må jeg Jeg tror ikke, der er noget herude. Jeg tror ikke, der er. Nej. Jeg tror ikke, der sker noget her. For det laboratoriet, det er så samme ud sidste år. Der er ikke noget. Jeg tror, du skulle gå bag ham der med. Jeg gjorde. Jeg tror, du skulle gå bag ham. Ja. Jeg var ikke stor fan af det. Er du ikke fan af det? Nej. Jo, de får penge for at få sejlet. Det var et drømmejob. Han kom lige pludselig. Jeg synes faktisk, det var værre sidste år. Ja, Men der var du heller ikke særlig sød. der var en meget rigtig sagde, der var noget grønt snor. Hun havde pæsje gå ind foran, han så begyndte han at løbe. Du ser på hans jakke, der var grønt snor. Det var der også på... Skal vi gå fremad? Spøgelser, de kan ikke lide, når vi går i flok. Hvad er det? Det er også derfor, han går efter. Holder du til højre? Pas på, ikke også? Er det ikke så sandt, om der står der ikke nogen? Kan du se Rasmus? Ved du hvad, Rasmus, nu har jeg det på film, at den anden blev slet ikke forskrækket dernede i år. Nej, der er ikke noget, det siger de også. Ja, der stod et spøgelse der, men han gjorde ingenting. Han stod bare helt stille. Og så vi ham, den døde William. Inde i vinkælderen. Og så så vi også, at du ved, hende der, Karina Blom der er mor til Emil. Ja. Hun har modtaget nogle pakker fra William, for hun var den eneste, han stod på. Så jeg tror måske, han har fundet de der ærkerøde diamanter. Blodrøde. Ja, og så har han sendt det til hende. Og hvad var det hun? Og det var også derfor, at de garanteret havde opfordret drengen til måske at kravle op i lysekronen, så hun nødt til at tage afsted, så de kunne stjæle diamanterne. Ja. Men det viste William Det måske. var afledningsmanøvre. Så William han måske prøvet at gå derned for at være i vinkælderen tæt på, hvor det var. Og så har han fundet dem, og så har han garanteret blevet skudt. Ja. Fordi jeg tror, det er ham der Egypterne, der vil have fat i dem. For han har en kontakt med London. Skete der det nu? Når jeg nu har sagt, der ikke sker noget? Nej tak. Jamen, jeg har det på film, du kan se det. Men jeg vil ikke. Nej, og så vil han ikke. Men jeg tror måske, der er noget med det. Vil du så se det på film, når vi kommer hjem? Ja. Det tør du godt. Det vil jeg også gerne se. Nå, skal vi lige derhen og kigge? Og vi skal Men også have, jeg har hørt noget med, der er nogle nye gange og sådan noget. Eller jeg tror så godt, jeg ved det. Jeg tror ikke, der er noget der. Du kan se, der er hegn for. De har fundet nye gange. Det fortalte dem, at de har lavet nye udgravninger, så de har fundet nye tunneller under slottet. Nej, jeg har ikke vidst, at de var der. Bare kom. Se derhen. Jeg kan se, der er huller der. Og der er også hegn til. Der er faktisk kun en lille del slottet der er tilbage. Det her det er jo også kæmpe stort. Tror du ikke? Ja. Så er det også det her, det har været en kæmpe bygning af slot.
Egypter. Jeg tror, Nå, vi tager lige en pause med film. Ja.